Du kender yogaens spirituelle muligheder. Du kender den sanselige oplevelse at drikke gin og tonic. Gin yoga forener det bedste af yoga og gin i en helt særlig oplevelse. Gin yoga er for dig, der kan lide motion, men ikke for anstrengt. Gin yoga er for dig, der nyder og forkæler dine sanser. Gin yoga er for dig, der godt kan drikke G&T i andre positioner end siddende. Gin yoga med Jeppe G&T giver mulighed for at opleve din krop og andre kroppe på nye måder. I godt selskab og med uden anstrengelser. Det også kan give godt grin med motion til smilebånd. Jeppe G&T er ucertificeret gin yoga instruktør med mange års erfaringer på bagdelen. Mange år det Du kan booke ham til at gøre din sammenkomst, teambuilding eller festlig lejlighed til noget helt særligt, ingen andre kender. Gin yoga med Jeppe G&T. Sæt krop og sinde fri.